Nu skal vi i gang med at sortere tøj. Det kan jo godt være lidt svært at sortere tøj, fordi at tøj kommer i mange forskellige farver og materialer. Men vi prøver lige at gå i gang her. Den her er jo ikke en mørk farve, men det er heller ikke en hvid. Så den lægger vi her. Det samme gælder faktisk den her. Den har jo 2 farver. Den vil jeg også lægge der. Den her er også flerfarvet. Den vil jeg faktisk også lægge herover. Den her, den er en helfarve, men stadigvæk mørk. Den vil jeg faktisk blande med det her. Den er helt sort. Og kan sagtens vaskes med det her. Også en helt sort. Det her er hvid. Hvid må gerne vaskes for sig selv. Mere hvid. Og mere hvid. Sort eller mørkt. Og den her vil jeg faktisk også lægge herover, for den er mere mørk end for eksempel den der. Den vil jeg også vaske i mørk. Og den her vil jeg faktisk vaske for sig selv, fordi at den er helt rød. Så er det lidt mere over i sådan nogle naturfarver. Det kan også vel for eksempel være lyseblå og meget lysegrøn vil jeg faktisk vaske sammen her. Den her vil jeg lægge mørk. Når vi har sorteret tøjet op, sådan en grov sortering, så er det også vigtigt, at man lige kigger på, hvilke temperaturer tøjet skal have. Fordi det har jo forskellige teksturer, og noget kan holde til flere grader, og nogle skal have lavere grader. Lige her, der står jeg med 2 bluser, som skal vaskes på hver sin temperatur. Men jeg vil stadigvæk vaske det sammen. Og det vil jeg, fordi at det er måske ikke så beskidt. Det har samme farver. Og plus, jeg har heller ikke så meget tøj. Og nogle gange så skal man også spare lidt på, hvordan man vasker. Og her vil jeg faktisk gå ind og kigge på temperaturerne. Det er en 40 graders vask. Og den her er en 30 graders vask. Men de 2 ting vil jeg stadigvæk vaske sammen. Og så vil jeg vaske det på 30 grader. Og det vil jeg faktisk gøre med det resterende tøj også. Hvis nu det er arbejdstøj, altså du har arbejdet ude i en stald eller på et værksted, så vasker du det sammen, altså dit arbejdstøj sammen, og det skal nemlig have højere grader. Som jeg sagde før, så vil jeg vaske det her på 30 grader. Hvid vil jeg faktisk vaske på, alt afhængig af igen, hvad det er for noget stof. For eksempel, den er syntetisk, så den må ikke få 60 grader. Den skal også vaskes på 30 grader. Så hvis det ikke er noget beskidt hvid, man har, så kan man godt vaske det sammen. Hvis det er strømper og undertøj, så vasker man det på 60 grader. Håndklæder og sengetøj vasker man også på 60 grader, så det må du gerne vaske sammen. Når at der skal fyldes vaskemiddel i, så er der jo 3 forskellige slags beholder hernede i skuffen. Den her, hvor der er 1 streg, det er forvask. Den benytter man, når tøjet er meget beskidt, fordi så fylder man både i 1'eren og 2'eren. Når man skal bare vaske ganske almindeligt tøj, som ikke er så beskidt, så fylder man bare i, hvor der er 2 streger. Den her i midten, der kan man se en lille blomst. Det er til skyllemiddel, hvis man bruger det. Hvis man ikke bruger skyllemiddel, kan man også godt bruge eddike. Det afkalker også maskinen, når du vasker det, plus det gør tøjet blødt. Når du skal vaske dit tøj, så sørg for at have noget til farvet, der står color her, og noget til hvid. Det er ikke nødvendigt med andre ting. Man kan også have skyllemiddel, hvis man har lyst til det, eller eddike, som også gør tøjet blødt.